Magnesium er et grundstof, som forekommer i alle levende organismer. Det kontrollerer mere end 300 forskellige enzymprocesser i din krop, heriblandt processer, der spiller en naturlig rolle for normale muskelfunktioner, psykologiske funktioner samt nervesystemets funktioner. Magnesium spiller også en afgørende rolle for vedligeholdelsen af normale tænder og knogler. Men ikke alle magnesiumpræparater er lige effektive. Lad os se, hvordan 2 forskellige præparater reagerer, når de kommer i kontakt med almindelig postevand. Den afgørende faktor for hvert kosttilskud er dets biotilgængelighed. Med andre ord, før magnesium kan have en effekt, må den opløses af din mavesyre og optages i dit system. Dette kan imidlertid være problematisk for især ældre mennesker, hvis mavesyre ganske enkelt ikke er potent nok til at nedbryde magnesiummolekylerne. Biomagnesium fra Pharma-Nord er et kompleks af 3 forskellige magnesiumsalte, acetat, hydroxid og karbonat, specielt designet til at sikre en høj biotilgængelighed for mennesker i alle aldre og tilstande. Læg mærke til, hvor hurtigt biomagnesium opløses i sammenligning med det konkurrerende produkt. Og husk, din krop kan kun optage det, som gøres tilgængeligt for den. Bemærker du forskellen? Det samme gør din krop.